Goddag med jer. Det er Kjeld Mikkelsen her. Velkommen til vores butik her i Oslo. Hej med jer. Kjeld Mikkelsen, grundlegger og kreativ direktør. Gratulerer med nok en åpning. Takker. Det er hyggeligt. Så vi lige trådte ind ad døren, og jeg mener, hvis der altid er så mange mennesker i vores butikker her i Oslo, så kommer de til at gå godt. Men har du klart at holde tællingen på, hvor mange der er blitt? Jeg tror, vi har et par og 40, hvis det hedder sådan på norsk. Nogle og 40 på dansk, ja. Og det spændende ved den her er, at det er faktisk første gang, vi ser vi arbejder med et koncept, der hedder The Apartment. Og det her det er den første apartment-butik, vi åbner i verden. Og ikke set før, så det er så meget spændende at se, hvordan de ligesom kommer til at spænde af, og hvordan det bliver modtaget selvfølgelig. Så super spændende. Men havde du troet, at du kom til at nå så langt, når du først begyndte? Nej, afgjort ikke. Jeg tror, at hvis man troede det, så tror jeg slet ikke, hvor jeg startede dybest set, ikke? Altså, det eneste, vi gerne ville, dengang vi startede, sjovt nok, sådan helt beskeden, så ville vi gerne kigge ind i vores eget klædeskab, og så ville vi gerne lave noget tøj, der ikke var der. Men kan ikke du give dit bedste tips til andre, som har lyst til at opnå det samme som det, du har gjort? Ja, men jeg tror, man skal selvfølgelig være varsom, når man råder andre, men selvom det lyder som en floskel, så synes jeg, det er vigtigt, at man følger sit hjerte. Mere nu end nogensinde før. Altså, jeg tror, det er vigtigt, at folk ser på nogen, der tør. Altså, at man turer at tage den vinkel, den drejning, går om det hjørne, ingen andre har prøvet. Og ikke mindst, nu er der jo ikke krisetider i Norge, gudskelov, men det er der jo mange andre steder i verden. Og der tror jeg, det er vigtigt, at man ligesom, at man retter ryggen og kommer med noget, der ikke eksisterer, og tror på, at man har en eksistensgrundberettigelse, kan man sige. Så det er bare, altså, uanset hvad, bare kom i gang.